Dette er Dr. G. som i Goebbels, der sender live fra The Führerbunker downtown Berlin. Og jeg mener down. Downtown Berlin. Radio Free Goebbels, downtown Berlin. Endelig en stemme fra oven. Hvor har jeg længtes efter at høre trøstende ord. I 66 år har jeg længtes, og nu endelig. Hallo? Det er Dr. Josef Goebbels. Hallo? Er der nogen? De tager pis på mig. De gjorde altid nar af mig. Mine venner, mine skolekammerater, mine klassekammerater, mine fjender, de grinede. Jeg kan stadig høre dem grine. Downtown Berlin. Radio Free Goebbels, downtown Berlin. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.